Goddag derude og velkommen til Pangea Park og til vores kryptoskrotte. I dag der skal vi noget helt vildt, fordi i dag vil jeg gerne bekræfte eller afkræfte, om kameleoner faktisk kan skifte farve. Vi har fået de her kameleoner, som I kan se her, panda-kameleoner, og jeg vil altså gerne se, om de kan skifte farve, fordi jeg har ikke set det endnu, så vi skal eksperimentere lidt i dag. Lad os komme i gang. Nu skal vi lige til at få pakket de her kameleoner ned i kassen her, så vi kan komme ud et sted, hvor der er ordentlig belysning. Fordi det er altså super vigtigt, at vi kan se, at det rent faktisk skifter farve. Så vi skal ud i noget bedre lys. Nu prøver jeg lige at tage dem ud, og så kan I lige prøve at se dem for allerførste gang nu her. Ej, de er lige der forbi. Og de er bare så seje. Man skal være meget forsigtig med sådan nogle kameleoner her. Prøv lige at se, de bruger faktisk halen her på sig. De bruger halen til at gribe fat med. Og lige se, hvor sej den er. En vaskeægte panda-kameleon. Prøv lige at se den. Ej, hvor er den bare sød. Vi skal have dem op i noget bedre lys. Nu sætter han lige ned i kassen. Og så skal vi lige have fat i de andre også. Det var en hundkameleon. Nu mangler vi en til hund og den store han. Wow, prøv lige at se den her også. Og nu kommer den allersejeste. Det er en kæmpe store han, som vi også har. Wow. Prøv lige at se ham en gang. Kom ned med dig. Så skal vi op og få dem til at skifte farve. Nu kommer vi til kameleon-eksperimentet. Det første eksperiment, vi lige skal nu. Og det er, at vi skal se, om kameleonerne skifter farve instant efter den farve, de omgås. Så hvis jeg sætter en kameleon på den her helt pinke bamse, så burde den i teorien blive helt pink. Det er det, jeg håber på, der kommer til at ske. Lad os nu se, om det rent faktisk er sådan, eller om vi skal til at prøve noget helt nyt efter det her. Vi prøver, jeg åbner kassen. Lad os prøve at se, hvad der kommer til at ske. Og nu skal vi altså til... de har allerede skiftet vildt meget farve. Prøv lige at kigge. Det er efter, vi bare har bevæget dem. Prøv at kigge ned. Okay, så de skifter rent faktisk farve. Men nu ved vi, at de kan skifte farve, men nu skal vi lige se, om de skifter farve efter den farve, jeg gerne vil have, de skal blive. Jeg vil gerne have, at de bliver lyserøde, orange og blå. Det prøver vi nu. Wow. Wow, prøv lige at se. Den har ændret sig fuldstændig. Sætter vi den der. Så den har. Prøv lige at se den her engang. Wow, det er som om den bliver en lille smule mørkere også, nu når vi står og kigger på den. Prøv at kigge. Det er som om den ændrer sig lidt i sine nuancer her, ikke? Lad os prøve at sætte den på den blå bamse. Nu er den blevet lidt lysere igen. Sætter vi ham lige her. Okay, det ser altså ikke ud til, at der er nogen af dem, der skifter farve instant, som jeg gerne vil have dem til. Vi ved, de kan skifte farve nu, det kan vi jo se på dem, de har ændret sig fuldstændig, og det er helt sindssygt. Men jeg har altså et andet eksperiment i ærmerne også, fordi at, jeg tror, det har noget med deres humør at gøre. Hvilket humør de er i, om de er glade, sure, eller måske helt vildt overrasket, ligesom de er nu. De er overrasket over, hvad der sker, og derfor så ændrer de lidt farve. Vi har lige lagt mærke til, inden vi lige skulle til at begynde at pakke sammen her til det næste eksperiment. Prøv lige at kigge på den der. Og så prøv lige at kigge på bamsen. Altså, den er lidt 50-50. Nogle gange kan de måske godt ændre sig efter deres omgivelser, og nogle gange ikke, men den ligner altså pænt meget bamsen, som den sidder på. Okay, der er også sket noget vildt herovre ved den sidste kameleon her. Prøv lige at se. Den er godt nok ikke blevet blå, men prøv lige at se dens kinder. Det kan altså være, den er i gang med at blive blå her. Okay, det er helt vildt det her. Nu mangler vi altså bare ham, den store gut herovre, at han bliver lyserød. Det tror jeg ikke, han gør. Det ser ikke sådan ud. Så, men nogle af dem ændrer altså en lille smule farve efter omgivelserne her. Så vi kan bekræfte, at ja, de kan faktisk godt ændre deres farve efter deres omgivelser. Det er sikkert i forbindelse med, hvis de skal fange noget. De er gode til lige at gemme sig og passe på farer udefra kommende farer. Så det er jo egentlig meget smart. Men nu skal vi se, om de skifter farve, hvis de ser deres eget spejlbillede. Jeg er bare lige helt overrasket over det her. Det er derfor lige... Den bliver da også mere blå, så prøv nu at kigge. Den får sgu da blå plet over det hele. Den bliver mere og mere blå. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg havde forventet, men den der bliver helt klart mere blå lige nu. Den bliver mere blå. Og den der holder sin farve, og den store han er ikke blevet lyserød. Nu kigger den både på mig og på Sepp,
Det er faktisk noget, som kameleoner kan, og også pandakameleoner. De kan se i 2 billeder, så de kan se 2 vidt forskellige steder, og de kan næsten se 360 grader rundt. Så lige nu kigger den både på mig og Sepp. Nu ved vi jo, at kameleoner godt kan skifte farve, det har vi jo lige set. Men jeg vil lige prøve et ekstra eksperiment nu. Jeg vil se, om den her store kameleon, den her store hankameleon, ændrer farve med det samme, når den ser en anden stor han. De er meget territorielle, så det kan være, hvis den ser en han lige med det samme, at den så ændrer adfærd og udseende. Lad os prøve at se, om den gør det. Der sker ikke rigtig så meget. Jeg havde faktisk forventet, at der ville ske noget lidt vildere end det her. Så er vi blevet færdige med eksperimentets part 2. Og det ser altså ikke ud til, at de ændrer adfærd, bare fordi de ser deres eget spejlbillede. Det skete i hvert fald ikke nu her. Men vi prøver lige en sidste lille ting. Vi skal lige have dem ned i terrariet. Og så vil jeg også lige prøve at vise jer, hvor super seje de er med deres tunge. Fordi der kan de også noget rigtig fedt. Jeg var faktisk helt sikker på, at det med spejlbilledet ville fungere. Og ikke så meget på det med, at de der farverige bamser ville virke. Men jeg tog åbenbart fejl i den her omgang. Men nu skal vi prøve noget andet super fedt. Vi skal se, hvordan en kameleon den spiser. Fordi den har faktisk en tunge, der er 1,5 gange dens egen kropslængde. Så vi har nogle kameleoner, der er så lange her, så deres tunger er så lange her. Altså rimelig vildt. Det skal vi prøve at se nu. Jeg skal lige finde noget mad til dem. Vi skal lige ind og kigge i træet her en ekstra gang, fordi nu er det jo således, at den ene hund har haft lagt æg, men vi tror faktisk også, at den anden hund har været med roven, eller er det nu. Man kan ikke se det på dem, fordi æggene er så små inde i maven, men det kan faktisk godt være, at hun måske har lagt nogle æg herinde. Så jeg prøver lige at kigge præcis det samme sted, som hvor den anden hund havde lagt nogle æg. Lad os prøve at kigge. Og der er helt tåget. Men herovre i det her hjørne her, der lagde den anden hund sine æg. Og der vil jeg altså lige forsøge at prøve at grave nu og se, om der ligger nogle æg igen. Nej, det gør der ikke. Hun kan selvfølgelig godt have lagt nogle æg et andet sted i anlægget. Jeg gennemgår det lige lidt senere, så kan det være, at vi måske finder nogle. Men jeg tror det ikke. Der går måske lige lidt tid endnu, før der kommer lidt flere. Ja, så står vi herinde i vores klinik her hos Pangea Park, og der har vi altså nogle rugemaskiner, som vi har bygget op fra bunden af. Det, der er specielt med kameleoner, det er, at de bliver udruget på en meget lavere temperatur end næsten alle andre krybdyr. Så i stedet for at bruge den her maskine, som vi har klikket skildpadder, krokodiller og kaimaner ud i, så har jeg været nødsaget til at lave en adskilt maskine, en anden en, fordi temperaturen simpelthen er så lav, den måde de skal klikkes ud på. De skal klikkes ud på 24 grader, hvor krokodiller det er omkring de 30-31 grader. Det tager næsten et halvt år at klikke kameleonæg ud. 6 måneder. Det kan også tage længere tid. Det kan tage helt op til 10 måneder, før kameleonæg de klikker, før der kommer små babykameleoner ud. Så det er altså en længerevarende proces, hvor intet må gå galt. Strømmen må ikke gå. Der må ikke gå alt muligt galt. Det skal bare være stabilt og præcist. Nu skal I prøve at se. Det er faktisk hernede. Og hvis vi prøver at åbne her. Skal I se her. I kender godt de der tic-tacs, man kan spise, ikke? Ja. Det her, det ligner tic-tacs. Så små er de her æg. Bitte små. Prøv at kigge. Det er godt nok de mindste reptilæg, jeg nogensinde har set. Og de skal altså klikkes ud på 24 grader. Så om et halvt år, så har vi 16 kameleoner mere. Med rigtig mange andre reptiler, der kan man ændre lidt på temperaturen for at få henholdsvis hanner eller hunner, han- eller hundkøn. Det kan man ikke med kameleoner. Der bliver det altså blandet køn, ligegyldigt hvilken temperatur der er. Desværre så typisk, når en hundkameleon har lagt æg, så er det faktisk rigtig tit og ofte, at de dør bagefter, et stykke tid efter. Fordi det simpelthen er så hårdt for kroppen på dem. Så vi kan altså godt risikere, at hundkameleonen derinde, hun dør efter et lille stykke tid nu. De bliver faktisk heller ikke så gamle i forhold til hannerne. Hannerne bliver 7 år gamle, op til 7 år, og hunderne bliver kun op til 4 år gamle. Så der er altså meget forskel på de to køn. Endnu en super sej fact om de her kameleoner, det er, at de har nogle helt vildt specielle hænder og fødder.
De har 2 tæer, der stikker fremad, og 3, der stikker bagud. Så kan de gøre sådan her og gribe fat på ting på den her måde. Og det gør det altså meget nemmere at gribe fat på grenene, når de kravler rundt. Jeg kan ikke huske, om det er et træ bagud eller foran, men det er i hvert fald sådan her, foden den ser ud som om på den her måde. Det er jo simpelthen for at kunne holde meget bedre fast på de her grene her, når de kravler rundt. Selv i stormvejr, hvor de hænger på helt tynde grene, så hænger de altså bare fast med deres helt specielt udviklede fødder og hænder. Der er faktisk blevet fundet flere super seje eksempler på træer, der er væltet i noget stormvejr. Og så har de her kameleoner altså bare hængt fast på helt tynde grene på de her træer. Og de har hængt så meget fast, at de bare er drevet videre til et helt andet sted, til nogle helt andre øgrupper, og så formeret sig det også. Der findes jo, som sagt, helt vildt mange forskellige kameleonarter. Det her, det er jo pandakameleonen, og det er faktisk en af de allerbedste kameleoner til at skifte farve. Så de var helt perfekte til det her eksperiment. Så er der også sådan noget som en Yemen-kameleon, der har sådan en kæmpe stor hjelm heroppe. Så findes der også kameleoner, der har horn. Der findes alle mulige slags. Der er helt bitte små kameleoner som bladkameleonen, og så er der kæmpe store kameleoner også. Så der findes altså mange forskellige. I dag der fik I set lidt om pandakameleonen, og ja, de kan skifte farve. Og nu hvor vi snakker om at skifte farve, så husk lige at trykke på den røde abonner-knap. Det vil gøre os så glade, og så kan vi lave en masse meget federe videoer til jer næste gang. Og I må altså også godt skrive ned i kommentarfeltet, hvad vi skal kigge på næste gang af dyr. Er der andre dyr, der kan skifte farve? Er der andre fede ting, vi skal kigge på? Alle dyrene har superkræfter, og vi vil gerne vise dem til jer. Vi ses!